Her der skal der være politisk markedsplads på lørdag. Der kommer alle partierne til at stå, og det vil sige, at I kan møde en hel masse folketingskandidater lige herude. Herover, hvor Deal.dk er ved at pakke deres ting ned, der fjerner vi alle bordene, og så bliver der lørdag en hel masse debatter lige præcis her. Og det bliver blandt andet med Kristian Thulesen Dahl og Johanne Schmidt-Nielsen og nogle af de store navne. Lige her der kommer der til at foregå hele 5 debatter i løbet af de 3 timer, det fynske folkemøde varer. Der skal næsten 20 fynske folketingskandidater igennem i debatten i løbet af de 3 timer. Under folkemødet kommer Svane og Mühlenberg også. Det er Elisabeth Svane, som er politisk redaktør på Fyns Stiftstidende, og Troels Mühlenberg, som er chefredaktør på Fyns Amtsavis. Og de skal sidde og lave en skarp politisk analyse. Ikke lige her, men nede i den anden ende af lokalet. Det er hernede for enden af lokalet, at der bliver budt velkommen kl. 11. Det er også her, at Blanderprisen bliver uddelt. Det er en pris, Fyns Stiftstidende giver til nogle fynboere, der har formået at sætte Fyn på landkortet inde på Christiansborg. Tænk så, det er da helt vildt fedt. Er det ikke fint?